Hej og rigtig hjertelig velkommen til denne klasse, hvor vi skal tale om emotional autoritet. Vi starter med nogle overskrifter for emotional autoritet. Hvilke typer kan have emotional autoritet? Det kan manifestors, projectors, generators og manifesting generators. Antal af befolkningen med denne her autoritet, det er 47-50% af befolkningen, der har emotional autoritet. Og kort fortalt, hvad handler denne her autoritet om? Den handler om ikke at træffe spontane beslutninger, og ikke at træffe beslutninger, når man er i sine følelsesvold. At give sig selv god tid, inden man træffer en endelig beslutning. Så hvad vil det sige at have emotional autoritet? Jamen at have emotional autoritet betyder, at man ikke er skabt til at træffe spontane beslutninger, men derimod at vente til man er følelsesmæssigt neutral omkring sin beslutning. Med emotional autoritet har man et rigt indre liv, og ens følelser svinger meget. Nogle gange kan man være helt opløftet og glad, og andre dage helt nedtrykt eller trist. I Human Design kalder vi det her for følelsesbølger. Og når man har emotional autoritet, så kan ens følelser ligesom sløre, hvad der egentlig er sandt for en. Når man er på toppen af sin bølge, glad, opløftet, så har man lyst til at sige ja til alt i hele verden. Mens når man er i den lave bølge, altså når man er nedtrykt osv., så har man lyst til at sige nej til alt i hele verden. Og hvis man træffer beslutninger ud fra sine følelser i nuet, så vil man ofte fortryde det et par dage senere, fordi følelsen omkring beslutningen har ændret sig. Derfor er der altså ingen sandhed i nuet for en med emotional autoritet. Det er vigtigt, at de giver sig selv lov til og tid til at lade følelsesbølgen bevæge sig op og ned, og først at træffe beslutninger, når de mærker en mere neutral følelse omkring sagen. Så en med emotional autoritet, når de er høje på deres følelsesbølge, så kan de få lyst til at sige ja til alt, hvad de bliver præsenteret for. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Ja, det vil jeg gerne. Det lyder mega fedt. Så går der få dage, og så er de sådan, hvorfor sagde jeg ja til det her? Jeg har slet ikke lyst til det her. Det føles slet ikke rigtigt for mig. Og på den anden side, når de er lave i deres følelser, når følelsesbølgen er mere lav, så er de lyst til at sige nej til alting. Nej, det gider jeg ikke. Det har jeg ikke lyst til. Ej, det er slet ikke noget for mig. Og så går der et par dage, og så er de sådan, hvorfor sagde jeg nej til det? Jeg ville da egentlig rigtig gerne have været med til den middag, eller hvad det nu må være. Så deres følelser kan ligesom sløre, hvad det er, der i virkeligheden er sandt for dem. Derfor er det rigtig vigtigt, at de venter og giver sig selv tid og lov til at vente, så de her følelser kan bølge op og ned, indtil de er mere neutrale i deres følelser omkring beslutningen. Det betyder ikke, at de ikke må synes, at det er en mega fed beslutning, eller de glæder sig helt vildt meget. Men følelserne, den første følelse omkring beslutningen, skal ligesom have været bølget af, og blive mere neutral. Når de kommer dertil, hvor de er mere neutrale, så er det som om det her, der har været sløret, den her sådan lidt tåge, som følelserne kan give, som er helt ubevidst for dem, kan ligesom lette. Så når de er mere neutrale i deres følelser, så kan de bedre mærke, hvad der egentlig er rigtigt for dem. Så hvordan skal man træffe beslutninger med emotional autoritet? Når man står over for en beslutning, så skal man vente med at træffe den med det samme. Man skal vente og tage sig tid og tillade, at ens følelser omkring beslutningen går op og ned. Man bør vente i minimum 72 timer på store beslutninger i livet, er min personlige mening, indtil man mærker en mere rolig, neutral følelse i kroppen omkring beslutningen. Igen, det betyder ikke, at man ikke længere må synes, at det er godt eller dårligt, at man ikke længere må synes godt eller dårligt om beslutningen, men at man hverken er helt høj eller lav i sine følelser omkring beslutningen. Man er et mere følelsesmæssigt neutralt sted, og man kan derfor mærke beslutningen mere klart og tydeligt, uden at være påvirket af følelserne. Og det er vigtigt at vide, at man aldrig vil føle sig 100% sikker med emotional autoritet, men man kan sigte efter at være 70% sikker. Og grunden til det er, at vores følelser er jo konstant. Som emotional vil ens følelser konstant bevæge sig op og ned, op og ned. Så der er ikke en 100% følelse af, det her det er 100% rigtigt for mig, fordi at følelserne vil svinge på den her måde, og derfor kan man sigte mod at være 70% sikker. Så hvordan skal man ikke træffe beslutninger med emotional autoritet? Når man står over for en beslutning, skal man ikke træffe den med det samme, og man skal ikke lade sig rive med af sine følelser. Beslutninger, som er taget i nuet, vil oftest havne i fortrydelse et par dage senere. Man skal ikke ignorere, at følelserne svinger, eller tro,
at man kan tage en stor beslutning helt spontant i nuet, fordi det føles jo som det helt rigtige lige nu. Det føles jo som det helt forkerte lige nu. Følelserne omkring beslutningen vil stort set altid ændre sig over tid, og det er vigtigt at vente et par dage eller mere, indtil man er et mere neutralt sted i forhold til beslutningen. Det er også forkert at forvente og vente på, at man vil føle sig 100% sikker med emotional autoritet. Det vil man sjældent opleve, at man føler. Man kan derimod satse på at føle sig 70% sikker. Og slutligt skal man ikke prøve at regne ud, hvordan man har det, eller gøre det til en mental ting, hvor man forsøger at finde svaret ved at regne det ud, ved at overanalysere, ved sådan at tænke sig frem til, hvad der vil være bedst. Det handler om at være til stede i kroppen og mærke, hvad der føles korrekt, når følelserne er mere neutrale i forhold til beslutningen. Men jeg føler mig jo neutral lige nu, er der rigtig mange med emotional autoritet, der siger. En med emotional autoritet kan tro, at de føler sig neutrale i deres følelser i det øjeblik, de bliver stillet over for en beslutning, og at de dermed kan træffe beslutningen, fordi de jo ikke er i deres følelsesvold, men det er ikke tilfældet. De kan ikke træffe beslutningen i nuet, heller ikke selvom de føler sig neutrale omkring beslutningen lige nu. De skal vente, fordi deres følelser omkring beslutningen vil ændre sig over tid, og vil hjælpe vedkommende med at mærke beslutningen fra forskellige vinkler og følelser, indtil de lander i en mere neutral tilstand, og dermed bedst muligt kan mærke, hvad der føles korrekt for dem. Så lad os tage et eksempel på, hvordan man skal træffe beslutningen med emotional autoritet. Så Louise sidder til en middag med sine veninder. Der er god stemning, lækker mad, vin, god musik, kører i baggrund, og pludselig begynder de at tale om at tage på sommerferie sammen til Bornholm. Alle er helt oppe at køre, og de glæder sig helt vildt, og det bliver bare det fedeste, og Louise føler straks en begejstring. Yes, det her bliver mega fedt, jeg skal bare med. Uden at tænke nærmere over det, går de alle sammen ind og booker ferien med det samme. Stemningen er høj, og de glæder sig alle sammen helt vildt meget. Men dagen efter vågner Louise og mærker straks, at hun overhovedet ikke har lyst til at tage afsted. Hun har heller ikke rigtig økonomien til det, og vil hellere spare pengene op til noget andet. Dagen efter igen bliver hun lidt i tvivl, men følelsen føles stadig ikke rigtig. Og efter et par dage er hun faldet ned fra denne her oprindelige høje følelse, og denne her helt lave følelse, der var dagen efter, og står nu et mere neutralt sted omkring det her med at tage til Bornholm, og hun mærker meget mere klart for hende, at det ikke er rigtigt for hende at tage afsted. Hun har ikke lyst til det. Det føles ikke rigtigt. Hun mærker det her. Nej, det her, det er ikke rigtigt for mig. Hun bliver nødt til at aflyse, og hun føler dårlig samvittighed og en øvfølelse i kroppen. Så hvad gjorde Louise her forkert, som rigtig mange med emotional autoritet gør forkert? Hun ventede ikke. Hun træffede beslutningen i nuet ud fra det, hun følte i nuet, og lod sig rive med, da hun var i sin følelsesvold. Og lad os nu tage et eksempel på, hvordan man skal træffe beslutninger med emotional autoritet. Så samme Louise sidder til samme middag med veninderne. Stemningen er fantastisk, der er god musik, der er god mad, og lige pludselig kører samtalen over på, om det ikke kunne være mega hyggeligt, hvis de tog en pigetur til sommer til Bornholm. Ej, det kunne bare være så skægt, og de ville have det så dejligt med at gå på stranden, lade være i det her hyggelige sommerhus, få et lille afbræk fra hverdagen. Og en af veninderne foreslår, at de går ind og booker sommerhuset med det samme. Hun kender det perfekte sted, og Louise mærker med det samme, at det her lyder mega sjovt. Ej, det vil hun så gerne, men hun husker, at hun har emotional autoritet. Hun ved, at hun skal give sig selv tid, før hun træffer en beslutning. Hun siger derfor til veninderne, ved I hvad piger, det lyder mega hyggeligt, men jeg har lige brug for et par dage til at tjekke min kalender og budget, så vender jeg tilbage med endeligt svar. Det er ikke sikkert, jeg kan tage med. Det her det er en frase, som Louise siger, hver gang hun skal købe sig selv noget tid, så folk lige forstår, hun har lige brug for et par dage til at mærke efter her. Og veninderne forstår fuldt ud, og de fortsætter samtalen om alt det hyggelige, de kan lave, hvis de tager afsted uden et pres til at booke stedet lige nu og her. Dagen efter vågner Louise og mærker sine følelser omkring det her svinge. Først er hun stadig høj og begejstret, men efter et par dage mærker hun, at hun slet ikke har lyst til noget som helst. Hun er gået fra at være høj i sine følelsesbølger til nu at være helt lav i sine følelsesbølger. Og hun ved, at hun ikke skal træffe sine beslutninger, hverken når hun er helt høj eller helt lav på noget. Hun venter yderligere nogle dage,
og hendes følelser omkring beslutningen bliver nu mere neutral. Hun er hverken helt høj eller helt lav omkring beslutningen, og nu mærker hun, at det ikke er rigtigt for hende at tage afsted. Hun vender tilbage til veninderne, siger, at hun ikke kan tage afsted, men hun håber, at de får en fantastisk tur. Og veninderne forstår fuldt ud, og de planlægger i stedet nogle hyggelige aktiviteter sammen på Sjælland, som de kan lave alle sammen i løbet af sommeren. Så hvad gjorde Louise rigtigt her? Hun ventede og lod hendes følelser bølge op og ned, indtil hun var mere neutral i sine følelser omkring beslutningen, og mærkede det her mere klare og tydelige følelse af nej i kroppen. Det var ikke styret af hendes høje og lave følelser. Det var et mere neutralt, roligt ja eller nej fra kroppen. Så hun ventede. Hun sagde ikke, hun traf ikke sin beslutning i nuet. Hun vidste, at for hende handler det om ikke at sige ja eller nej i nuet, ikke at lade sig rive med af sin følelsesvold, men at vente til man er mere neutral i følelserne, og dermed bedre kan mærke, hvad der føles sandt. Så hvordan kan man begynde at øve sig i at bruge sin emotional autoritet? Jamen start med at give dig selv lov til at sige, jeg vender lige tilbage med et svar, jeg skal lige tjekke min kalender, eller jeg skal lige mærke efter eller andet, både til dig selv og til andre. Øv dig i at vente, før du handler på at træffe beslutninger. Når du opdager, at dit første svar ofte ændrer sig, når bølgen lægger sig, eller når der går lidt tid, så lærer du at stole på processen, og jo mere du øver dig i at tage tingene over tid, desto mere naturligt bliver det også for dig at bruge din autoritet. Og nu vil jeg give dig nogle af mine personlige bedste tips til, hvordan man kan bruge emotional autoritet, øve sig i at bruge emotional autoritet i hverdagen. Fordi der er rigtig mange, der tænker, emotional autoritet er jo ikke sådan, man bare kan øve sig i at bruge i de små hverdagsbeslutninger. Hvis nu en spørger, hvad vil du have at spise til aftensmad, så kan man jo ikke bare sige, jamen det skal jeg lige mærke efter over nogle dage. Jeg skal lige lade mine følelser bølge af. Men det kan man faktisk godt. Der er nogle, i min optik, helt konkrete måder, vi faktisk kan øve os i at bruge denne her emotional autoritet i de små beslutninger i hverdagen, som også vil hjælpe med, at vi bliver mere bekvemme med at bruge den i de store beslutninger i hverdagen. Så det her, det er min egne personlige måder at gribe det her an på, og du kan bruge dem til dig selv, eller give de her tips videre til dine kunder også. Og det første, jeg har lyst til at sige, som er det vigtigste, eller det bedste tip, hvis jeg skulle vælge et af de bedste tips, så er det eksperimentere med de små beslutninger i hverdagen, ved eksempelvis ikke bare at vælge det første på menukortet, du føler for at spise, når du er ude at spise. Lad os sige, du sætter dig ned på en restaurant, og du siger, skaldyrsfad, ja tak, det skal jeg bede om. Det er det første, du får lyst til. Så i stedet for bare at sige, ja tjener, skaldyrsfad til bord 20, tak, super lækkert, så vent lige og se, okay, det var min første indskydelse, det var det, jeg først havde lyst til. Hvad synes jeg må om 2 minutter? Hvad har jeg lyst til, hvis jeg lige bliver siddende et øjeblik, uden at bestille med det samme? Lige kigge menukortet igennem, se om min mening ændrer sig. Har jeg stadig lyst til det skaldyrsfad om et par minutter? Og man vil potentielt mærke med emotional autoritet, at det ikke var det, man faktisk ægte havde lyst til. Og lige pludselig, så er det sådan, de har den der lækre pastaret med svampe, det elsker jeg, det er det, jeg virkelig har lyst til faktisk. Og så bliver det pastaretten i stedet for. Så i stedet for at gå med din første indskydelse, så vent, giv dig selv et par minutter, 1 minut, 2, 5, hvor end lang tid du nu har mulighed for, og det samme om morgenen. Når du står og skal have tøj på om morgenen, hvis du rækker ud efter den hvide bluse som det første, så lige vent og sige, okay, sjovt, jeg havde lyst til den hvide bluse som det første. Nu går jeg lige ud og børster mine tænder, så kommer jeg tilbage igen, og så ser jeg, om jeg stadig har lyst til at have den hvide bluse på. Hvis du stadig har lyst til at have den hvide bluse på, så tager du den hvide bluse på. Men hvis du mærker, ved du hvad, jeg har faktisk mere lyst til den her brune bluse, eller den her kjole, eller hvad end det nu må være, så tag det på i stedet for. Øv dig i at vente og at mærke efter, om du stadig har lyst til at vælge det på menukortet, den bluse i skabet eller andet, hvis du venter 5 eller 10 minutter mere. Giv dig selv et øjeblik, bare nogle minutter eller mere, hvis du kan, hvor du lige mærker efter, om du stadig har lyst til det første, der faldt dig ind. Det her er en super god måde at øve det at vente, og det hjælper dig også med at blive bekvem med at have tålmodighed med dig selv. Hvilket i nogle tilfælde, for nogen med emotional autoritet, godt kan være lidt en udfordring. Så denne her måde at eksperimentere med de små beslutninger i hverdagen, hjælper altså med at lære at blive opmærksom på, at ens beslutning ofte ændrer sig, hvis man venter et øjeblik, og at blive bekvem med det
faktum, at man skal vente. Og dernæst, sov altid på større beslutninger, også selvom du tror, du er neutral i dine følelser. Sov altid på dine beslutninger. Tag dig tid, og giv dig selv tid til at mærke efter igen og igen, indtil du føler dig mere neutral i dine følelser, før du beslutter dig. Du skal være neutral i følelserne omkring beslutningen. Ikke helt op at køre, eller helt nede i følelserne. Og læg mærke til, hvordan dine følelser egentlig skifter, og tillad dem at gå op og ned, omfavn dem. Lad være med at tro, at du skal ændre dem eller fikse dem. Tillad dine følelser at være der. Giv plads til dem. Giv udtryk for dem på en hensigtsmæssig måde, hvad end det er ved at tale med nogen om, hvordan du har det, eller danse din glæde, eller løbe en tur, hvis der er en eller anden følelse, der skal ud af kroppen. Giv dig selv lov til at mærke dine følelser og være med dine følelser, når de går op og ned. Og prøv engang at bemærke i løbet af dagen, om dine følelser egentlig svinger, og hvordan dine følelser svinger, og vær nysgerrig på de her følelser, som er en del af dig. Og bemærk også, om du er neutral, hvordan det føles, når du er mere neutral osv. Omfavn de her følelser i dig. Og så kan det være rigtig godt at have nogle sætninger, som jeg har lige brug for at mærke efter først, eller jeg skal lige tjekke min kalender, eller det lyder spændende, jeg vender lige tilbage med et svar om et par dage, når jeg lige har fået fulgt op på, om jeg har budget til det, eller hvad end det nu må være. At have nogle sætninger klar, som du ligesom kan bruge, når du står i en situation, hvor du bliver præsenteret for noget, og folk gerne vil have et svar fra dig, så du ligesom kan købe dig selv noget tid, fordi vi jo lever i det her samfund, hvor at vi forventer lidt, at folk kan komme med et svar med det samme, og træffe en beslutning på stedet, men det er du ikke skabt til, det er man ikke skabt til med emotional autoritet. Så i stedet for at skulle stå og finde på, nej, hvad skal jeg sige til denne her person, hvordan skal jeg lige gribe det her an lige nu, så have nogle sætninger klar. Det lyder mega fedt, men jeg går lige hjem og tjekker kalenderen, jeg giver endelig besked her om 2-3 dages tid. Eller, jeg er lidt i tvivl om jeg kan den dag, jeg skal lige undersøge det, eller hvad end det nu må være. Ha' nogle sætninger klar, som du begynder at øve dig i at sige, når folk spørger dig, og ligesom vil have et svar fra dig med det samme. Og derudover vil jeg også give jer nogle tips til at forbinde sig kropsligt med sin emotional autoritet, fordi hvert energicenter i vores Human Design Chart er forbundet med en biologi. Og hvis man for eksempel er en, der er rigtig meget op i knolden og i sindet, og en, der har lært at stole på sindet frem for kroppen, så kan det være rigtig godt at begynde at prøve at forbinde sig mere med kroppen, og særligt det center eller de centre, der er forbundet med ens autoritet. Så solar plexus er blandt andet biologisk forbundet med lungerne og nervesystemet. Så har man svært ved at forbinde sig med sin krop og connecte med sin emotional autoritet, så kan man have fokus på biologien og at inddrage aktiviteter, der styrker eller fremmer forbindelsen hertil. Så tips til at connecte med solar plexus, din emotional autoritet via lungerne, det er, lav rigtig gerne dagligt åndedrætsøvelser. For eksempel dybe indåndinger gennem næsen og rolige udåndinger gennem munden. Vær i frisk luft, gå ture ude i naturen, luft godt ud og gå udenfor og få noget frisk luft og luft ud indenfor dagligt. Altså tænk på lungerne, det handler om luft, frisk luft i dit hjem omkring dig dagligt. Bevæg kroppen, så lungerne får plads til at udvide sig, eksempelvis yoga, pilates eller andet, hvor der er fokus på åndedrættet. Det kan også være konditionstræning, hvor vejrtrækningen bliver aktiveret, hvor lungerne bliver aktiveret, og dernæst syng, nyn eller lav små lydøvelser, der åbner for brystet og frigør energien i lungerne. Og tips til at connecte med emotional autoritet, solar plexus, via nervesystemet. Noget, der kan være rigtig godt for dig at gøre, det er at skabe små pauser i hverdagen, hvor du sætter tempoet helt ned, prioriterer god og regelmæssig søvn. Her virkelig se modulet om
søvn i forhold til de forskellige human design typer, for at se, hvordan kan du begynde at lave en god søvnrutine, aftenrutine, som passer til dig. Brug rolige sanseindtryk med naturlyde, blød musik eller beroligende dufte for at få ro på nervesystemet. Øv dig i at føle dig grounded, altså gå ud og mærk fødderne mod jorden, sid i stilhed eller gå barfodet på sand eller græs eller andet, der ligesom får dig ned i kroppen, og lav aktiviteter, der skaber ro i kroppen. Eksempelvis yin yoga, meditation, varme bade, eller hvad end det er for dig. Og noget du skal være opmærksom på med emotional autoritet, det er, at du vil aldrig få 100% sikkerhed i dine beslutninger, sigt efter 70%. Det er helt naturligt, at følelserne svinger. Du behøver ikke at fikse dine følelser, bare observere og vente på, at du føler dig mere neutral. Andre kan godt have svært ved at forstå, hvorfor du har brug for tid, og det er okay, at de har svært ved at forstå det. Det er ikke dit ansvar at få dem til at forstå. Det er dit ansvar at gøre det, der er bedst for dig. Dine følelser er ikke din fjende. Det er rigtig vigtigt at være opmærksom på. Du skal ikke ændre eller fikse dine følelser. Du skal bare give dem plads til at være, og give dem et sundt outlet, hvis de har brug for det. Græd, grin, løb, dans, hvad end du har brug for at få bevæget de her følelser ud af kroppen. Og det kan være en rigtig stor hjælp at lære sine følelsesbølger at kende, og vi gennemgår alle følelsesbølgerne i modulet Emotional Følelsesbølger. Og en anden ting at være opmærksom på er, at hvis man er generator eller manifesting generator med emotional autoritet, så er der 2 trin i måden at træffe store, vigtige beslutninger på, som man skal være opmærksom på. Vi skal jo alle sammen bruge både vores strategi og autoritet i samspil med hinanden, men for generators og manifesting generators er det ekstra vigtigt at være opmærksom på det her, fordi der ligesom er sådan en lille ting, man lige skal huske, når man har denne her kombination. Fordi først skal man jo bruge sin strategi, at vente på at respondere. Det betyder, at man skal vente på, at livet viser en noget, en mulighed eller andet, man kan mærke en kropslig ja eller nej respons på. Ens energi bliver tændt, noget i en bliver vækket, det føles som et ja i kroppen eller omvendt. Og selvom man mærker et ja eller et nej i nuet fra ens respons, så skal man nu vente, fordi man har emotional autoritet, inden man siger ja eller nej til det, man bliver præsenteret for. Når man mærker et ja eller et nej i kroppen, så skal man altså ikke sige ja eller nej med det samme. Man skal vente og mærke efter over flere dage, indtil man er mere neutral i sine følelser omkring beslutningen, før man ved, om det faktisk er et ja eller et nej for en. Så helt kort betyder det, at hvis man er manifesting generator eller generator og har emotional autoritet, så skal man først vente på at respondere og mærke sin krops umiddelbare ja eller nej på det, man bliver præsenteret for, og derefter venter man med at sige ja eller nej, og giver nu sig selv tid til at bevæge sig igennem følelsesbølgen, så man først træffer beslutningen, når man er mere neutral i sine følelser omkring beslutningen. Så med andre ord, vent på, at noget bliver præsenteret for dig. Føles det som et ja eller et nej i kroppen? Mærk. Vent derefter nogle flere dage og mærk, om det stadig føles som et ja eller et nej i kroppen. Det er rigtig vigtigt at være opmærksom på, at den første respons en emotional manifesting generator eller generator mærker, ikke nødvendigvis er den korrekte respons. Så når de bliver præsenteret for noget, som slukker deres energi med det samme, de siger, det gider jeg bare ikke, det vil jeg bare ikke det her, så skal de stadig vente, indtil de med at træffe den endelige beslutning, indtil der lige er gået nogle dage, og de kan få lov at mærke efter igen. Og det samme føles noget instinktivt med det samme, som et, ja, det her tænder min energi, det vil jeg helt vildt gerne, så skal de igen vente og mærke, at det her stadig noget, der tænder min energi, at det her stadig noget, der føles rigtigt for mig, efter nogle dage, når følelserne ligesom har fået lov at bevæge sig op og ned. Fordi de har emotional autoritet, så skal de altså være ekstra opmærksomme på det her, at det første svar, de mærker i nuet, er ikke altid det, der er korrekt for dem. Så de skal vente, uanset hvad. Og jeg vil sige særligt på det, der føles som et
ja, altså det her umiddelbare ja. Det er så vigtigt ikke bare at sige ja med det samme. Og på samme måde, det der føles som et umiddelbart nej lige med det samme, det er så vigtigt at give sig selv tid til at vente stadig. Så lad os lave en helt simpel opsummering af emotional autoritet. Så emotional autoritet betyder, at man aldrig har svaret på ens beslutning i nuet, men finder den over tid ved at vente. Man skal ikke træffe beslutninger i nuet, men vente til følelsesbølgen har lagt sig, og man føler sig mere følelsesmæssigt neutral i forhold til beslutningen. Det man skal gøre er at give sig selv tid, sove på beslutningen og vende tilbage, når følelserne omkring beslutningen er mere rolige og neutrale. Det man ikke skal gøre er at tage hurtige, spontane beslutninger i sin følelsesvold. Og hvordan kan vi formidle det til vores kunder? Der er selvfølgelig ikke nogen faste, rigtige, forkerte måde at gøre det her på. Det er helt op til dig. Men måden jeg godt kan lide at formidle det på, et eksempel på hvordan jeg ville kunne formidle det, er ved at sige noget i stil med, at have emotional autoritet betyder, at du er skabt til at vente med at træffe store beslutninger, til du er neutral i dine følelser omkring beslutningen. Du genkender måske, at du har et rigt indre følelsesliv. Nogle gange er du høj på dine følelser, andre gange er du lav i dine følelser. Og når du er høj i dine følelser, kan du potentielt have lyst til at sige ja til alt. Og når du er lav i dine følelser, kan du potentielt have lyst til at sige nej til alt. Men træffer du dine beslutninger ud fra dine følelser i nuet, så vil du potentielt ofte fortryde det få dage senere. Dine følelser i nuet kan ligesom sløre det, der virkelig egentlig er rigtigt for dig. Derfor skal du vente. Jeg vil anbefale minimum 72 timer, når du skal træffe store beslutninger. En vigtig ting at være opmærksom på er, at du ikke behøver at være 100% sikker. Sigt efter at være 70% sikker. Og en god huskeregel er også, at du altid skal sove på dine store beslutninger. Du kan også begynde at bruge din autoritet i dagligdagens små beslutninger ved eksempelvis at undgå at vælge det første på menukortet, der falder dig ind, eller den første bluse, du rækker ud efter en morgen. Giv dig selv noget tid, gerne 5-10 minutter, og mærk efter, om du stadig har lyst til det, som du først antog. Din sandhed kommer med tiden. Du har brug for tid til at kunne mærke, hvad der i virkeligheden er korrekt for dig, og dine følelser i nuet kan sløre det lidt for dig, uden du overhovedet ved det. Og det gør, at når du træffer beslutninger i nuet, ud fra dine følelser, så vil du potentielt fortryde det få dage senere. Jeg håber, du har nydt at lære om emotional autoritet. Hvis du selv har emotional autoritet, så del meget gerne med mig og dine medstuderende herunder, hvad du synes om denne her klasse, og hvad du tager med fra denne her klasse. Og til alle jer andre også, I er naturligvis også mere end hjertelig velkommen til at dele jeres aha-oplevelser, og hvad end I tager med fra denne her klasse. Jeg vil som altid elske at læse jeres ord. Tak for i dag.